Hvad er de tre vigtigste råd, man kan give til andre, hvis de nu vil gøre det samme som jer? Jeg synes, det vigtigste, det er, allervigtigste, det er, at man går i gang, og at man, at man vil gå i gang. Det synes jeg er det allervigtigste, fordi der er noget på tværs, man skal gå i gang med. Og så skal man finde nogen, man kan være allieret med. Altså nogen, der hører det, man siger, og så skal man starte der. Og snakke om, jamen, hvad kan vi sammen her? Kan vi noget? Hvad kan vi være fælles om? Og få det beskrevet, hvad er det for noget fælles, vi vil være sammen om her? Det var kun to ting. Så jeg tror måske, og så skal du blive ved. og man skal ikke stoppe, selvom det bliver besværligt. Altså, fordi der kommer så meget godt ud af det på den anden side. Nogle anderledes skæve løsninger, som jeg tænker er rigtig gode. Netop i det felt med forskelligheden. Selvom der er udfordringer på forskelligheden, så er det der, det også sker. Hver enkelt lille gren sektor, alle, der arbejder med psykisk syge, er jo egentlig meget dedikerede og vil egentlig gøre det bedste. Og der er ikke nogen, der synes, at noget skal sjofles. Man vil gerne alle steder. Og det er jo egentlig det, der er baggrunden for, at det er så ærgerligt, at det egentlig ikke rigtig hænger sammen, for at de gode viljer, de er der. Hvad er mest betydningsfuldt, at kommunen er lille, eller de mennesker, der skal arbejde sammen, vil hinanden det rigtig godt? Hvad er det vigtigste, tror du? Jeg tror ikke, det har noget med størrelsen af kommunen at gøre. Jeg tror, det har noget at gøre med, at det ikke er sikkert, du behøver at kende hinanden på forhånd, men at du, at du er interesseret i at lære de andre at kende, og er interesseret i at vide, hvad sker der over hos de andre. Hvad er det, de er optaget af? Og, så det ikke sådan er at kende på det måske netværksfagligt, men også at forstå, hvad det er for en organisation og nysgerrig på. Hvad er det, de laver over i den anden sektor? Vil jeg overhovedet have lavet det her, hvis det ikke var blevet nedlagt, det der var i Silkeborg? Jeg tror ikke, vi var kommet så langt. Altså det er det. Altså der var jo lidt en brændende platform, som har været skubbet til os til at komme i gang. Og der har været et forpligtende, og der har været nogen, der har kigget på os, og vi skulle også samles som et fælles hus. Så det har helt klart været med til at understøtte, at vi har været haft en fremaddrift i det. Det kan godt være, det var gået langsommere, og jeg tror måske ikke, det var kommet på det tidspunkt. Men når vi kigger på en problemstilling eller kigger på en sag, så tænker vi, jamen, hvem er det, der skal være med til at løse det her? Hvem er det ud over os selv, der kan have interesse i at være med til at byde ind på? Og med udgangspunkt særligt selvfølgelig i, hvad ønsker borgeren, der skal ske? Kan du nævne en ting, som den sociale indsats har lært af behandlingspsykiatrien og vice versa? Hvad kunne det have været? Jeg ved ikke, hvad vi har lært af. Vi har lært om de andre. Ja, altså fordi at det er den respekt for, at, og det tror jeg egentlig, vi har lært i fællesskab. Fordi jeg kan sige, jeg har lært, hvad det er, de er gode til. Og de har lært, hvad det er, vi er gode til. Og vi har lært at respektere, at vi er gode til noget hver for sig. Og det tror jeg egentlig er det vigtigste. Det med forskellige kulturer. Jeg tror da også, at vores tilgang til den socialpsykiatriske tilgang smitter af på den regionale den regionale tilgang omkring det, hvordan at man behandler, og hvordan man ser ind i sygdomme. Det lærer vi da noget af, fordi vi udveksler fagligheder og får det til at nå sammen. Rehabiliteringsbegrebet har vi også på det seneste beskæftiget os rigtig meget med, fordi man kan jo sige, jamen, hvad er det nu, der skal til for, at en borger kommer sig? Og der kan man sige, jamen, vi har måske ikke traditionelt i behandlingspsykiatrien beskæftiget os så meget med rehabiliteringstankegangen, men i hele den her proces, hvor vi har været sammen med andre aktører og også med socialpsykiatrien meget tæt,
jamen, så er dialogen selvfølgelig kommet omkring, jamen, hvad er det lige, vi forstår ved en rehabiliteringsproces. Og der, jeg tænker, noget af det, der har været spændende undervejs, det har været den der dialog om, jamen, hvad er det, en anden part tænker om det, og hvad er det, vi tænker omkring det? Fordi da vi startede på det her, der var der folk internt hos os, som sagde, vi har ikke noget med rehabilitering at gøre. Men virkeligheden er jo sådan, at hvis man tænker rehabiliteringsbegrebet, som det er noget, der starter, også når vi kommer i kontakt, så må man sige, jamen, så er der jo rigtig, rigtig mange aktører, der kommer med indsatser ind i et rehabiliteringsforløb, for at den enkelte borger kan komme sig. For lige at vende tilbage til rehabiliteringsbegrebet, vil jeg godt vælge lidt ved det, fordi at man kan sige, at man, der findes mange definitioner af rehabilitering. Men jeg tænker, det der kan være vigtigt for os og vores samarbejdspartnere, det er, at vi har et udgangspunkt at snakke fælles om, og vi kan begynde at snakke os ind til et fælles sprog og en fælles forståelse. Hvad forstår vi ved forløb? Hvad forstår vi ved en fælles indsats? Hvad forstår vi ved, at vi skal komme ind på de rigtige tidspunkter? Hvad forstår vi ved, at borgeren skal have et meningsfuldt og selvstændigt liv? Altså, det er en god disposition og et udgangspunkt for at kan snakke fælles, fordi der, hvor vi går skævt af hinanden, hvis vi går skævt af hinanden, det kan være, at vi har mange forskellige oplevelser af, hvordan verden ser ud. Ja. Har du hørt nogen glade borgere sige, at det her det er altså bedre, eller det her? Hvad siger borgerne, hvis de er glade for et eller andet? Hvis de siger tak, hvad siger de så? Altså, hvad hedder det? Jeg tror faktisk, der er mange borgere, der ikke opdager det her, fordi... Fordi man kan sige... Det er godt, de ikke opdager det. Ja, fordi de falder ikke i stolene på samme måde. Vi har faktisk ikke hørt nogen, der har i den periode her, de sidste par år, siger, at vi falder mellem to stole. Det bliver mindre og mindre. Jeg tror, det er det, de oplever, fordi vi nemmere understøtter, vi skifter opgaverne afhængig af, når der er behov for det, meget mere naturligt, så vi står klar. Jeg har ikke hørt dem sige det, men jeg er helt sikker på, at det er det, jeg vil høre sige, fordi jeg har ikke hørt... Det sagde de før, eller hvad? Ja. Ja. Det gjorde de.